Det går bare derudad, når man overlogger. Jeg sidder her med to FAF HobbyLog, og nu vil jeg lige fortælle jer lidt om forskellen på de to maskiner. Vi har HobbyLog 2.0, og vi har HobbyLog 2.5. Og det er to rene overlogger, altså de kan overlogge, de kan lave rullesøm, og de kan lave flatlog, men der er ikke cover stitch på nogle af de her maskiner. 2.0 er den, jeg kalder for den lille vakse overlogger. Lille, fordi den fysisk er lidt mindre. Og vaks, fordi jamen, der er ikke så meget ballade. Den er meget enkel at gå til. Dog skal det siges, at med en 2.0, der har man måske en fordel, hvis man i forvejen har nogle kundskaber inden for overlock. Her har vi trådspændingerne siddende, som man selv skal justere, når man ændrer på sømmene. Hvis vi hopper herover på HobbyLock 2.5, jamen så har vi en sømvælger, ligesom vi kender det fra symaskinen, når man skal skifte imellem lige ud og zigzag. Jamen så har vi her en sømvælger, vi skal dreje på, hvis vi for eksempel vil lave rullesøm. Og når vi så stiller den om til rullesøm, jamen så har maskinen selv styr på trådspændingen. Og det vil være sådan nogle kundskaber, man skal vide på forhånd eller læse sig til instruktionsbogen på 2.0. Så det giver lidt mere tilgængelighed her, især hvis man er en ny overlogbruger, så får man nogle ting for ærende, som man ikke behøver at have 15 års erfaring med at have med i bagagen. På 2.0 har vi muligheden for at sy med 2, 3 og 4 tråde. Så en hel del forskellige overlog-typer kan man lave. For eksempel rullesømmen, som er snit lavet ved, at man bare trækker stingtungen frem her. Den lille stingtunge skal trækkes frem, og man fjerner en nål, og så skal man justere lidt på trådspændingerne. Men ikke noget med, at skal skifte trykfod eller stingplade. Betjeningen af maskinen sidder udvendigt. Vi har stinglængden her øverst, og vi har differentialen, den der gør, at maskinen håndterer både faste og strikkede stoffer super godt. Den sidder her også udvendigt, så vi skal ikke åbne op og ind i maskinen for at komme til nogle ting. En lille fordel, der er ved 2.0, det er, at der har man faktisk mulighed for at lave friarm, så man kan trække bordet herud. Se. Og så har man simpelthen en friarms, ligesom på symaskinen, så man kan komme ind med nogle små ting, små bukseben og sådan nogle ting. Her har vi et knivsystem, hvor kniven kommer oppefra, så vi har den øvre kniv, og vi har en underkniv. Og det giver et fint afklip, men det betyder også, at overkniven sidder og tager lidt udsyn ind til nålene, og gør det lidt mere kringet at komme til at tråde nålene. Hvis vi sammenligner det med 2.5, så har vi et knivsystem, hvor kniven kommer nedefra, og underkniven sidder lige nedenunder. Det vil sige, at vi har meget mere frit udsyn her ind til nålene, og meget nemmere ved at komme til at tråde nålene. En af de lækre fordele, der er ved 2.5, det er, at der er nåletråder. Og det er nu altså meget rart, at når der er to nåle, at man får lidt hjælp til at tråde nålene. Vi prøver lige en gang her, at klipper lige tråden. Og så er der sådan en lille fin nåletråde her, hvor vi trækker tråden igennem. Og så skubber den simpelthen tråden ind i nålen. Og vupsi, så er nålen trådet. Så den nåletråde er med her til 2.5. En af de andre ting, der er forskel på, er, at her har vi en fodpedal med to hastigheder. Så skal man lave noget, der skal være mere nøjagtigt. For eksempel en rullesøm, man gerne vil have, der ligger jævnt og ens og kører med hastigheden ens, så har man muligheden for at sætte halv fart på fodpedalen. Der er der altså én hastighed på 2.0, som man selv styrer via fodpedalen. Når vi åbner op til maskinerne, kan vi også godt se, at der er en forskel. Her på 2.0, jamen en enkelt trådning, den er lidt mere kompakt, fordi den fysisk er lidt mindre. Men farveangivelserne er tydeligt mærket op her, så det er til at komme til at tråde. Og når vi skal tråde undergriberen, som jo er den der sværeste tråde på samtlige overlogger i hele verden, så har vi
en lille fix måde at gøre det på. Vi lægger tråden op bag ved undergriberen, og så skubber vi tråden ind med pincetten. Sådan her. Og så skal vi have den trådet ind i øjet her. Så man skal ikke ind i maskinen fra den her side for at tråde den krog, der ligger puttet herinde. Hvis vi laver den samme øvelse herover på 2,5. Her ligger vi tråden op ad undergriberen, så den lige kysser griberen. Og så har vi sådan en lille fjeder, der skubber tråden over på plads og fanger øjet herover. Og så er vi klar til at tråde undergriberen. Så det er lidt mere et snuptag at få tråden på plads, men på begge maskiner er man fri for at skal ind i maskinen for at tråde. Her på 2,5 har vi også en mønsteroversigt. Alle de forskellige sømme er nævnt her, og de er nævnt med bogstavangivelse, så vi ved, hvad vi skal sætte vores sømvælger på. Og i vores instruktionsbog er også alt beskrevet, hvad er det for nogle typer sømme, for når man lige kigger på de her trådningsdiagrammer her, kan man godt blive lidt forvirret, hvad den ene til og hvad den anden til. Men der er en god forklaring i den danske brugsvejledning. På begge maskiner har vi også opsamlerbakker, og vi har på 2,5 et rigtig godt lys her hen over arbejdsbordet, hvor vi sidder med vores stof. Det er selvfølgelig lidt mere begrænset her i den lille fysiske størrelse, gør, at der ikke er så meget lys på 2,0. 2,5 er også oppe i en kaliber, hvor det betyder, at alle de trykfødder, der er lavet til større overlukker i form af ren overlock trykfødder, de passer også til 2,5. Der er nogle få ekstra trykfødder til 2,0, men udvalget er bestemt større til 2,5. Så er du ude efter at skal have dig en overlocker, har du ikke haft en overlocker før, jamen så vil jeg helt klart anbefale, at det er her. Fordi man får altså lidt nemmere tilgængelighed. Man skal ikke have en del i bagagen for at kunne betjene denne her maskine. Omvendt, jamen har du haft overlocker i rigtig mange år, har du måske en L4 eller en 460'er, jamen så er det her parallellen til den type maskine, som man bare flytter ind i lige med det samme. Prisforskellen på de to maskiner, den ligger på godt og vel 1.500-1.800 kroner. Og det er selvfølgelig en slat, men det er jo værd at overveje, fordi det er jo en maskine, man skal have i rigtig mange år. Og det er jo altså sådan, når man får en overlocker i huset, så siger man, hvorfor har jeg aldrig gjort det noget før?